Hej Maria. Hej. Du ser godt ud i dag. Skal du ud og rejse, eller hvad? Nej. Nå, det ser da ellers fancy ud, hva'? Har du råd til sådan noget? Eller hvad med en tur til Vesterhavet? Var det noget? Nej. Ah, alle trænger dig til en tur til Vesterhavet. Ellers til. Hvorfor er du så sur? Kan du ikke forstå det, nej? Så hun var også kende på dig en dag, Maria.